Sorgon, er der Flotte zu. Sorgon, der war für das Verbuch. Sorgon, komm in die Gofo. Det er rigtig, rigtig hyggeligt med Sorgon. Det er derfor, godt flot med jer. Ja, lærer det. Ja, på Sorgon må man sige, at det er ligesom, man har lyst. Åh, det er bare dejligt. Gik jeg og Sorgon er lige smiley. På Sorgon, der synger vi ind i pigernes hjerter. Sorgon vil rydde med motor. Det er godt. Sorgon slukker tasten. På Sorgon, der får vi lov til at være barn igen. Woo! Her er der tid til at tænke. Ja, her på Sorgon, her nyder vi altså livet. På Sorgon er der altid nogen, der gerne vil snakke med dig. Næsten altid. Solgården, er det okay at være en dårlig taber? Nej! På Solgården, der har vi fede IMAX. På Solgården, der får vi stor livserfaring. På Solgården hygger vi, også efter sengetid. På Solgården koster et smil ingenting. Og det gør maden heller ikke. På Sorgon, der lærte jeg langt om længe at rydde op. På Sorgon laver vi sjov lege. Sorgon er der fed hårde måde. På Sorgon får man store overarm. Solgården kan man lære at synge godt. Og man kan også lade være. Det lille lys jeg har. Det skal skinne klart. Åh, oh. Okay. På Solgården er det okay at se godt ud.